står ude ved Skjern Å, Danmarks vandrigeste å, her i et dynamisk landskab, der ændrer sig. Og når man så har lagt nogle trampestier ind på et kort, som man gerne vil tilbyde publikum, så kan det samtidig give nogle udfordringer, hvis pludselig den sti, man tænkte, man gerne ville følge, den ikke er der længere, og blev måske blevet afløst af en halv eller en hel meter vand. Og det var egentlig her, at jeg meldte ind til vores OPI-projekt. Det var der, den startede, kan man sige. Vi startede egentlig med at have et lille møde ude på Skjern Enge, hvor vi mødtes med skovfogeden og to repræsentanter fra kommunen. De havde nogle broer, som skulle vedligeholdes ude, og de sidste par vintre, de havde været lidt hårde ved dem og havde fjernet broerne. Og de havde et behov for at finde en varig løsning, så man kunne enten lave så stærk, at den blev derude, eller også, at den var nem at tage ind til vinteren. Så tog vi egentlig tilbage hertil, snakkede lidt om, hvad vi kunne gøre, og meldte tilbage, at det kunne egentlig godt være noget, vi var interesseret i. Og de ville gerne indbyde os til et møde ude hos dem, og så blev det konkret. Så sendte vi et billede af en prototype i 3D, og havde et møde med skovfoden, Niels derudefra, og så to fra kommunen, Inge og Søren, hvor vi snakkede om, hvordan det kunne fungere, hvad for nogle ting, jeg sagde, det skulle opfylde, skulle det sikres, skulle det CE-godkendes. Og vi satte gang i en prototype, fik den testet af, og 6 uger senere, der var vi egentlig klar med en fysisk prototype herude i værkstedet. Så kom vi egentlig videre, og så var vi klar til at lægge den ud i Skjern Å. Jamen, så havde vi arrangeret med skovfoden Niels der, at han skulle sørge for, at der var folk til at hjælpe os og noget løftegrej. Og så blev den egentlig lagt ud uden det helt store ståhej. Og vi er egentlig endt med et rigtig godt produkt, synes jeg. Et, der kan tåle at være ude. Et, der kan flyttes. Og et, der egentlig kan sådan forlænges i princippet i det uendelige. Den kan tilpasses det dynamiske natur, vi er i. Ikke hvis lige pludselig, at kan man sige, indskyldningen eller overløbet herhen, det vokser sig større på et tidspunkt, jamen, så kan man sætte en station på. På workshoppen var der jo ikke nogen af os, der kendte noget til, hvordan det her skulle løses, udover at vi kendte problemstillingen. Den prøvede vi så at ridse op, ikke også? Så jo, jeg vil sige, virksomheden var med meget tidligt. Hvis du kom med fra starten af, så kunne du tit få lavet en løsning, der er mindst lige så god som den, der vil komme senere hen, men til gengæld så får du den lagt, så den passer godt til dit produktionsapparat. Nu har vi laserskærer og pladebukker, og så er det naturligt, at vi skulle lave det i stål. Fordelen ved at inddrage en privat virksomhed for eksempel, det er jo, at man får nogle andre øjne på det end til ens egne. Og man kan sige, at det blev måske et helt andet materialevalg, end vi havde troet. Så jo tidligere du kommer ind, jo nemmere har du mulighed for at påvirke det i den retning, du egentlig gerne vil have tingene til at køre. Der er mange mennesker, der skal spørges, når kommunen skal blandes ind i det, og der er mange regler også, der skal overholdes, og der er budgetter, og der er mange flere step, der skal igennem, end når vi selv gør et eller andet. Men i det her tilfælde, så gik det egentlig rimelig stærkt, synes jeg. Helt ærligt, så har vi faktisk ikke gjort os helt store tanker om, hvad potentialet er i sådan noget. Vi så det egentlig lidt som en sjov opgave at komme ind ved kommunen, lidt som en døråbner, komme ind og kende nogle mennesker, komme ind og se, hvordan processen den foregår. Vi har haft en rigtig godt forløb med dem, og jeg tror også næste gang, at hvis der er et eller andet, der skal laves, så jeg ved ikke, om vi står først på listen, men jeg tror, at vi står på listen over dem, man lige prøver at ringe til. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Vi har i hvert fald et konkret projekt, hvor vi har nogle idéer til nogle passager af vand, hvor broen her bestemt er tænkt med. Fordi dynamik og kravet om, at tingene de skal kunne omstilles i forhold til, hvordan naturen hovedet den ændrer sig, flytter sig, det skal man kunne indstille sig på. Så derfor vil sådan nogle broer og sådan nogle løsninger, det vil klart indgå i vores fremtidige overvejelser.